When was the last time you were in contact with your father? What is this? It appears he is critical to the development of a super weapon. If my father built this thing, we need to find him. 10 millioner på under 4 dage? Men det kan vi jo ikke. Men så skal vi jo flytte fra hinanden. Det ligner sådan en elefantchip. Det er det også. Det blev ramt af lynet op på taget. Nu lyser den hele tiden. Hvis vi kunne sælge den for 10 millioner, så kunne vi selv købe os ud. Han er lykkelig. Han er lykkelig.